Jeg er Leif Smedemark, og jeg er 62 år. Jeg arbejder med lagerteknik, klargøring af nye maskiner primært, med montering af batteri og lader, og meterstop og hvad det nu måtte være. Og så laver vi nogle enkelt brugte maskiner ind imellem, når der er behov for det. Det bedste ved mit arbejde, det er nok, der er masser af gode kollegaer, og så man skal bruge hænderne. Jamen jeg kan i hvert fald anbefale det. Jeg synes, det er et godt arbejdsmiljø, og der bliver passet på folk også, og synes jeg, at kantineordenen, det trækker også lidt. Så ej, jeg synes, der er mange ting. Altså, nu kender jeg en del af dem, der er, så det er også en fordel, kan man sige. Men jeg kan i hvert fald kun anbefale også de lærlinge, der mangler en plads, og tage chancen her. Der er mange muligheder.